Hej og velkommen til Jeppe Bygger. I dag der skal vi lave noget lidt anderledes. Vi skal nemlig bygge mig. Men det er selvfølgelig ikke mig i virkelig liv, men min avatar herinde i Minecraft. Og det er ham her formanden, som du kan se på skærmen lige nu. Og nedenfor i min menu der kan du se, hvad jeg skal bruge til ham. Jeg har faktisk let rigtig mange steder på nettet for at se, om jeg kunne finde en skabelon af ham. Men det fandtes ikke. Så jeg har været nødt til selv at lave min egen. Og så håber jeg så, at I synes, at I kan se, at det er den. Nu er jeg lige lidt dårlig til at tælle, mens jeg snakker. Men sådan. Og han er lidt tyk. Han er nemlig 6 brikker tyk. Eller jeg er, kan jeg vel godt sige. Og han er umiddelbart 12 bred hernede ved fødderne. Og jeg har valgt at bruge noget smooth stone glat sten til bunden. Som jo så må være hans klove, eller hvad det nu er, han har. Og så har jeg hans bukser her. Nu skal jeg også lige... Ja. Nå. Og bukserne, de går 15 op, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15. Sådan. Så det er bare at gentage. Det. Ja. Men jeg har simpelthen siddet og kigget på et billede af den her model her. Og så har jeg siddet med sådan et stykke ternet papir, og så tegnet der, hvor jeg regnede med, at der skulle være en farveblok. Så lige nu der sidder jeg foran mig med et stykke papir, et stykke ternet papir, med min fine lille tegning på, og med farvekoder. Så et lille tal for, hvilken farve de forskellige er, og så oversat til... hvilken sten, eller hvilken klods i Minecraft, det så er. Nu vil vi så se, om det kommer til at blive helt, helt åndssvagt. Om der er et eller andet, der ikke kommer til at ligne. Det håber jeg da selvfølgelig ikke. For så betyder det, at jeg skal til at lave det om. Lige den første del her, det... Det er der ikke så meget udfordring i. Grå uld og lidt sten. Men der kommer... Jeg skal til at tælle noget mere, når jeg kommer op til sådan... torsoen på ham. Han har jo skjorte og slips, og i hans jakke sidder der også nogle knapper, jeg skal have farvet. Jeg troede lige, der var et eller andet, der gik galt der, men det gjorde det ikke. Nå. Og nu skal jeg ud og have lavet hans hænder. Og til hans hænder, der har jeg valgt den her Oakwood Planks, som er den mørkeste, der sådan er. Og hans hænder, de er 6 brede. Og igen, nu bliver jeg lige lidt dårlig til at snakke og tælle på samme tid. Se om det kan løse sig. Og her der bliver jeg selvfølgelig også lige nødt til at have en bund i, for ellers så kan man kigge op i armen på ham. Det går jo ikke helt. Jeg kan selvfølgelig også bruge det til, hvis man skulle lave noget. 3, 4, 5, 6.
Altså, man kan jo sådan set godt bruge ham. Og den opmærksom vil måske lige opdage, at der var et lille klip der. Det var, fordi jeg var lige nødt til at rende. Min kæreste kom lige hjem, og så må man jo gerne lige snakke med hende. Det kan hun godt lide, og det kan jeg også godt lide. Og så særligt i dag, hvor jeg havde været til en eksamen, og det rent faktisk var gået rigtig godt. Det er jo altid dejligt at snakke om. Og hånden, den er... Den er tre høj, ligesom klovene. Kan vide, om det hænger sammen. Hvorfor... det var da mærkeligt. Hvorfor er fødderne og hænderne ikke det samme? Der sidder der også noget ned. Der sidder en kant nederst på hans hånd. Den har jeg slet ikke set før nu. Gud. Og den er formet sådan der. Så er jeg lige nødt til at improvisere lidt. Åh nej. Jeg tror lige, jeg bare lige prøver at gøre sådan der. Se, det er ikke godt at improvisere. Man skal bare have det hele i orden fra starten af. Ellers så er det bare noget skidt. Ej, det bliver bare det her, der kommer til at ødelægge hele opfattelsen af ham. Nu får han bare lange arme. Det er jo ikke så godt. Så må jeg græde mig selv i søvn i nat. For det er ikke sådan noget, kæresten hun gider at høre om. Hun synes det her, det er noget pjat. Men så er det jo godt, at jeg kan finde opbakning hos mine seere. Og at de ikke bare synes, at det er noget pjat. Så. Det tror jeg, det var lidt bedre. Nå. Men så skulle lige have hans skjortekant ved håndledet med. Og han har jo bare en hvid skjorte på, så den er jo ikke sådan... måske skulle jeg også lige gøre den her hånd færdig. Men den er jo så ikke vildt svær at finde ud af, hvilken farve man så skal vælge, når det bare er en hvid skjorte. Og hvad er værre, hvis han har haft sådan en Hawaii-skjorte eller sådan noget på? Og så skulle til at gengive hver evig eneste af de piksler. Det tror jeg godt, jeg ville blive lidt... det kunne jeg godt blive lidt frustreret over, i hvert fald. Så skal jeg have hans arme op i højden. Og den er 11 høj, så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sådan. Og så bliver der lige lidt masse produktion. Og så lige om lidt, så skal jeg finde ud af, hvilken vej der skal vende hvorhen. Skal jeg vurdere, om han skal pege den der vej, eller pege den der vej. Så jeg har heldigvis lige et minuts tid eller sådan noget til at vurdere det. Søren han prøver lige for tiden at optage en video fra sin kreative verden, hvor han laver en gennemgang af, hvad det er, han har bygget. Han har bare en, skal vi kalde det, en lille smule problemer. Fordi han kan ikke få sin lyd, altså sin egen stemme, til at blive optaget. Og så er det jo ikke ligefrem den mest interessante video, så kan det være lidt lige meget. Nu kigger jeg lige. Jeg beslutter, at han skal vende den der vej. Han skal kigge den der vej, så kan jeg lave en...
Åh, jeg tror, den blev lidt for høj. Og han har ikke noget skidt på skuldrene. Åh, den var da lige præcis lige så høj, som den skulle være. Det var lidt heldigt. Det er jo så laver lige nu, det er jo så hans ryg, så man kommer til at kigge den anden vej. Og grunden til, at jeg jo ikke bare kan fylde hans front ud med sort, det er fordi, at han har den her habit på. Og du kan hele tiden, mens du ser den her video, kan du se ham op i hjørnet. Det venstre hjørne. Og se om det laver det helt galt, eller... Jeg tror lige, jeg venter lidt med at gå på afstand, så du... Først ret sent inde i videoen, ser om det er skidt eller okay, det jeg laver. Det... Kan være, jeg har så... For mere serietid ud af det. Jeg er stadig lidt chokeret over, at jeg ikke lige havde opdaget hans kloge. Det er da godt nok rigtig, rigtig træls. Eller at hans hænder ikke bare var sådan hudfarvet, men der var lidt mere på. Det er jo helt zoologisk og anatomisk forkert at kalde dem for hænder. Fordi et får har jo ikke nogen hænder, altså, det har jo kloge. Så jeg må hellere passe på med, hvad jeg kommer til at sige. Så, nu skal vi lidt mere i gang med sådan detaljearbejdet, og det er... Pis. Jeg har... Det er det der med at improvisere. Det er det, jeg sagde. Det er noget skidt. Nu røg retningen jo på, hvor han skulle kigge hen. Og så passede det selvfølgelig ikke lige med... Ej, det går helt galt nu. Passede han... Så begyndte han tænder jo... Eller hans klover ved omvendt. Det går jo ikke. Ej, det... Det går helt galt, når jeg laver de her... Sådan. Så. Nu kan vi starte på skjorten. Og nu skal jeg lige tælle lidt. 2, 4. Der er lige 6 af den her herind til. Og så kommer der sådan nogle her. Og så kommer der igen lige. Så der er 4 af dem her. Og egentlig så kan jeg godt køre den her hele vejen op. Og det kan jeg også godt over i den anden side. Jeg kan køre den ret langt op her. Går lige 2 ned, og så skal der være en helt sort og en lys grå. Og det bliver det samme herovre med en helt sort og en lys grå, og så selvfølgelig sådan der. Nu bliver det så lige lidt anderledes. Nu skal jeg lige tælle igen. 2, 4, 5, 6, 7. Den her, den skal være 7 høj, og nu har jeg sat 3, 4, 5, 6, 7. Og det er virkelig 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, fint, fint. Og så er der dem der.
Og så skal vi have den første knap på. Og den er samme farve som fødderne. Fodklovene. Eller hvad jeg skal kalde det. Og en klap. En knap mere. Og en pæn klop. Og så skal vi have lidt sort på derud til. Og sådan der. Det her område, det er ikke lige så kreativt på den anden side, hvor der er knapper og alt muligt involveret. Det er bare gråt. Men jeg skal have en lille sort der, og jeg skal have en lille sort der. Og så imellem der skal der være... Nu bliver det spændende, nu kommer der rigtige farver på ham. Så skal han have et slips. Og den tæller jeg lige. 2, 4, 6, 7 også. 3, 4, 5, 6, 7. Og der har jeg altså brugt sådan en lapisblok. Jeg har endnu ikke rigtig fundet ud af, hvad man ellers skal bruge det til i, i Minecraft. Indtil... end bare til farven blå. Det er vist bare det eneste formål, der er i den. Jeg går lige herned igen. Og der er noget grå. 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 Og en lysgrå. Og en lysgrå. Og så har vi en en lille sort og en lille sort, og så har vi noget mere lysgrå, og den er 2, 3, 4, og 1, 2, 3, 4, og så er en hvid. Og der er noget hvid og noget hvid. Og ikke noget hvid der, men noget hvid der og noget hvid der. Og Ja. Det begynder at hjælpe på det. Tada. Så er der lige et slips og noget af en skjorte. Men jeg skal lige have lavet den her færdig. 2, 4, 6. Ja. Går ikke, at han heller ikke har arm eller hul i armen overfra. Så kan det jo regne ned, så bliver han jo bare fuld af vand. Og nu skal vi til en anden ting på ham. Han skal have en knold. Helt almindeligt hoved. Eller, helt almindeligt er det jo så ikke. Langt fra er det faktisk. For han er jo et får. Men, yes. Og så et hoved, det sidder jo ikke bare sådan direkte oven på kroppen. Det stikker jo lidt ud. Og der har jeg valgt at få den til at stikke tre ud på begge sider. Og ellers så er den, hvor høj er... Jeg kan lige starte med at gøre det her over også. Ja. Og nej, jeg skal også lige have lukket af ind til ved ham. Går jo ikke han her hul i hovedet. Hans hoved er 12 høj. Så 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Og så skal jeg lige passe på.
Og her foran, nu er det foran, fordi jeg kan se, at slipset er her. Der skal den lige umiddelbart være to brede til at starte med. Og nu kommer der lige til at gå lidt, hvad skal vi kalde det? Samlebåndsarbejde, der er ikke meget samlebånd over det, men princippet i samlebåndsarbejde er vist lidt det samme. Det er sådan lidt, ensformigt arbejde, lad os bare kalde det det, i stedet for. Jeg kan se, at der er nogle græskar dernede. Så kan det være, at jeg skal bygge nogle snow golems, der kan passe på min min opforstørrede avatar. Og jeg kan så se, at det er allerede nu er gået væsentligt bedre end med mit Diamond Sword guide, hvor jeg jo lige pludselig stødt mod loftet. Det var ikke sådan videre heldigt. Men sådan er det jo nogle gange. Det er jo lidt svært at gøre noget ved. Og nu er vi snart færdige med sådan noget af det sidste af masseproduktionen af masseproduktion, der er ikke meget produktion over og den her. Nå, men han skal være, der skal lige være to i højden af dem her, og han kan lige få en mere der, og det kan vi lige gøre fire gange, og det samme med den anden side. Ja. Og så skal jeg over til gammel kending. Ogurt. Men ogurt, grunden til at jeg har valgt den. Ej. Hvor det er helt galt. Grunden til at jeg slætter for meget nu. Jeg har valgt den, det er fordi det er den jeg synes der sådan lignede mest, og jeg havde brug for noget af det andet træ til at være nogle andre farver. Og så går det jo ikke, at der så ikke er en variation, der er mørk nok til den. Til den her. Nu skal jeg lige se. Og vi kan godt lige trække den. Shit. Der er noget galt. 1, 2, 3. Tis. Sådan. Det var lige lidt bedre. Eller, det var sådan set meget bedre, fordi det var det rigtige at gøre. Men vi skal lige have sådan der, og sådan der, og sådan der, og sådan der. Og så skal vi have sådan der, sådan der. Og sådan der. Og sådan der. Så. Nu er han skildret. Ligesom resten af alle forne i spillet. Så det er, nu er det på plads. Og han er sådan lidt neandertal, kan man så godt sige. Hans pande er i hvert fald lige lidt voldsom. Eller så har han bare en ordentlig afro. Det er selvfølgelig lidt svært at sige. Men jeg blev jo sådan set ikke lige færdig med ansigtet. Vi har jo lige noget andet, der skal ind her. Det er den. Nu skal jeg så lige være sikker på placeringen af det også. Det er nemlig lige næsen og munden. Og munden, den har vi lavet med den her lyserøde uld. Og så næsen, det er den her.
Sådan. Yes. Så mangler vi... mangler faktisk stadigvæk lige en ting. Fordi, som du kan se på det lille billede, så er der en lille hat på hans hoved. Den må vi ikke lige, den må vi ikke lige glemme. Men den sidder... den sidder fire inde. Og... eller lige gør sådan der. Og så det er jo bare sådan en almindelig lille tophat, så den er jo sort. Ja. Og den har jeg gjort fire bred. Og fire dyb på alle leder. Det er jo sådan en komisk lille hat. Til det der får. Det er jo lidt sjovt. Sådan. Og så tror jeg bare lige, det er det her, vi mangler. Så tror jeg faktisk, at den er færdig. Og det her, det er indersiden af mig. Det er fuldstændig hult. Udover to sten klodser, der ligger helt nede i skoene. To sten i skoen. Og det. Og det. Og så tror jeg faktisk, vi er klar til at se ham lidt på afstand. Og der var slet ikke noget derhen. Det så vi ikke. Jeg har slet ikke prøvet at lave det en gang før. Yes. Jeg synes, at det er ganske udmærket. Og nu må jeg hellere lige prøve at have en tom hånd. Og så hvis jeg nu lige er lidt en lille smule smart, det er jeg godt nok ikke lige. Sådan. Ja. Det synes jeg er udmærket. Men så er man nu lige nødt til at flyve lidt opad for at se hans lille fin top hat. Yes. Og ja, jeg havde snydt. Jeg havde prøvet at bygge den en gang før, som en lille beskytter, der kigger over den her landsby. Og de burde være fuldstændig ens, bortset fra, at jeg jo så lige har glemt det hernede. Men så er han bare lige, han har fået hugget fingrene af. Han har stjålet et eller andet. Men mange tak, fordi I kiggede med.